Halløj. Og der er Laurits, og vi spiller CTF, og min grafik er dårlig. Og IP kommer til at være nede i beskrivelsen. Ja, og jeg ved ikke, hvor den der Hunger Games blev af. Og for den Hunger Games. Jeg døde. Nej, vi kommer alle sammen. Nu skal vi angribe dem, mand. Jeg tror det. Ja, det er en ny runde. Ja. Hvorfor hold er du? Jeg er på blåt hold. Ja, det er også. Kom. Vi er på samme hold. Welcome to the news. Nu kommer vi og angriber. Bare løb igennem den. Men der er en, der prøver at angribe mig. Welcome to the news. Nej! Heldigvis landte jeg i noget water. Jeg drikker lige noget af min appelsinjuice. Jeg er over ved deres base. Jeg er meget tæt på deres flag. Vi skal lige se, om de er nogen, der venter. Måske får jeg fat i deres flag. Får du måske deres flag? Ja. Det ser ud til at være helt frit. Nej. Er det ikke frit alligevel? Nej. Hallo, det var fordi jeg var derovre. Men så lige pludselig så kom der bare en lige bag ved mig. Kom op og beskyt vores flag. Der er nogle røde, der venter på, vores flag kommer på. Skal jeg beskytte flaget? Der er nogle røde, der er deroppe. Vi bliver nødt til at beskytte flaget. Jeg er over ved de røde space. Men du skal ikke over til de røde space. Det er vores space. Okay, øjeblik. Så løber... Hey! Jeg tror, jeg har set ham der, The Epic Fighter inde på Planet Beacon. Laurits, skal vi også skrive beskrivelsen til Planet Beacon? Hvad? Eller skal vi skrive IP'en til Planet Beacon i beskrivelsen? Men det er jo ikke denne her. Okay. Hvor er flaget? Hvad? En rød en! Vi er på space! Nej! Laurits, Okay. der står... mega mange. Laurits, der står nogle røde op ved vores flag. Ja, du skal bare blive ved med at gå derop. Fordi jo mere du er deroppe, jo mere liv mister de. Og så kan du dræbe dem meget bedre. Kom Mark, vi skal skynde os op til vores flag. Vi skal være dem der beskytter flaget. Ja, øjeblik. Mark, skynd dig. Jeg ved ikke helt, hvor flaget er. Okay, Mark, hvor er du? Okay, her. Så går man op. Mark, jeg står bagved dig. Så kommer der bare helt vildt mange blå og angriber ham. Mark. Ja. Der er du, Mark. Her. Kom. Mark, jeg er her. Spør. Laurits. Han løber væk. Ikke mere. Nej, Jeg tjekker lige op til, fordi det vil ikke være så godt. Okay, det gør jeg. Okay, Mark, kom. Det var også. Så flaget herop. Eller burde det? Der er der mega mange røde deroppe. Er der? Ja.
diamantarmor. Skynd dig derop igen. Hvorfor har de gjort? Der er en der. Jeg ved en af dem. Nej, få det ud af alle dem. Ja, jeg får vores base tilbage. Ja. Nu beskytter vi flaget. En rød. Vi beskytter flaget. Ja, det bliver vi nødt til. Eller så ender det her aldrig godt. Jeg holder øje med, om der kommer nogle røde op ad trappen. Ikke lige nu. Der er en derovre, skyd efter ham. Okay, øjeblik. Okay, jeg går over efter ham, du bliver her. Okay. Ja, Der er en rød ved flaget. Yes. Der var en rød, der ville angribe vores flag. I'm waking up, I feel it in my mind. Hey, jeg har fået mit skin tilbage. nej. Er der nogen, der angriber? Ikke lige nu. Jeg står bare og holder vagt ved flaget. Jeg tager lige noget af min appelsinjuice. Welcome to the new stage. Jeg kigger lige, om der er nogen. Der kommer en rød. Dumme rød. Tak. Vores hold er taber. Nej, han vil have vores flag. Ja, han er død. Okay. Og vores flag er tilbage, men den står 2-0. Ej, har de fået vores flag 2 gange? Åbenbart. Så joiner jeg rød. Nej, Ej, det gør jeg ikke. Det er lige meget, om vi taber. vi skal være seje. Vi skal ikke bare give op. Vi skal vise, hvad vi dur til. Godt, han er død. I'm waking. Han rød er på vej der. Ham tager jeg. Ikke død. I'm waking up. I feel it in my veins. Der er nogle røde, der jeg tagger. Ved vores flag. Der er 2. Nej, jeg må skynde mig op til flaget igen. En af dem fik flaget. Jeg håber ikke, de får flaget. Jeg skynder mig. Der er en rød, som blev dræbt. Den kommer måske til at stå 3-0. Ja, øjeblik. Jeg spørger lige min far om noget. Klokken 9 skal der være slukket lyset. Okay. Det du selv bestemmer, det er, om vi skal læse historie, eller om du bare vil være op og Skype med Laurits til klokken 9. Du bestemmer selv. Okay. Hvad vil du helst? Skype med Laurits. Okay, så du vil ikke have historie i dag? Alright. Hej. Hej. Er Julius med? Ja. Ja. Okay, så skriver jeg på YouTube med en gæst. Ja. Hallo, optager du, Mark? Ja. Jeg optager. Vi spiller til
Ja, vi spiller TTF lige nu. Okay, jeg kommer ind. Jeg spiller på min storebrors computer, så jeg lægger slet ikke. Og den er fucking god. Jeg lægger heller ikke. IP'en det er pvp.se, er det ikke? Jo. Og han har også sin egen YouTube-kanal. Det ved jeg godt, det er MN-CPH. Jamen altså, vi mener dig, Julius. Ja, det er JUXXGAMING Jux Gaming. Ja, jeg skal... Please subscribe. Laurits, synes du, jeg skal skrive linket til Julius' YouTube-kanal ned i beskrivelsen? Måske. Jeg gør det. Ja, bare gør det. Er I også blå hold? Ja. Vi er alle 3 blå hold. Men den står 2-0. Jeg er mega syg til PvP, synes jeg selv. Har du Laurits. hackspil? Nej, fordi du Nej. hacker. Nej, fordi det har jeg ikke til den her computer. Yay. Fordi det er min storebrors computer. Jeg er slet ikke ved at dø, fordi jeg kører mega godt på computeren lige nu. Det gør jeg også. Men det mærkelige ved mig er, at min grafik er mega dårlig i Minecraft. Den er sygt god. Ved mig Jeg går op og defender vores flag. Godt, så går jeg over og angreber dem. Den står 3-0. Okay, Mark, du kommer også op og... okay, du er der allerede. Okay, vi har en angriber og 2 defenders. Okay, vi har kun 2 defenders. Alle de andre angriber. Mig og Mark er de 2 defenders. Jeg døde. nej, det står 3-0. Hvor, Julius, man kan godt høre dig godt. Eller man kan høre Jamen dig det. godt. Jeg har også min storebrors headset på. Hvor, de er godt nok gode. Synes du det? Ja, jeg kan høre dig mega godt. Okay, det var godt. Din stemme plejer at lægge mega meget, men det gør den bare slet ikke. Din stemme plejer også at lægge meget mere, men det gør den heller ikke slet ikke nu. Kom, buskeren. Vi har uploadet en video. Men det kan være, hvis han kommer med i mange af videoerne, kan det være, at vi kan skrive med Julius. Ikke meget. Hallo, hvorfor skal jeg være en gæst? Fordi det er første gang, du kommer på min kanal. Jamen, det kommer jeg mange gange. Jamen, det her det er første gang. Ja, Så her men skriver vi med næste gang, en gæst. så skriver vi med Julius. Okay, vi skriver med Julius. Jamen, Jeg er fed. nej, det gør vi ikke. Men det gør vi i den episode, der kommer bagefter med Julius. Jeg er oppe ved deres flag. Deres flag, det er ikke på. Så må du bare vente og... Nej. En rød! Nå, han blev dæppet. Dæppet. Ja, det kalder han for dræb. Okay, nu Okay, gør jeg mig jeg tror, der er en rød på vej op til vores flag, så jeg beskytter det. Jeg går mig i skidemode. Der er rød. Jeg kunne blive muted eller bandet fra 1.1.nu. Yes! Hvorfor? Jeg spammede ind med stone. De whisper. Han blev bare mega sur, men jeg blev ikke muted. Hey Mark, Mm. vil du ikke være med til at optage noget Super Smash Mobs bagefter? Noget hvad? Super Smash Mobs Hvad på er det? Minecraft. Det er sjovt. Det er sjovere end Hunger Det der, Games. hvor man er en mob, og så skal man dræbe de andre mobs. Nå, Det er det der. det kender jeg ikke. Er det det, du mener, Julius? Og der Ja, var der. det er sjovt. Mark, kan vi ikke prøve det? Jo, men jeg ved ikke helt, hvad det er. Min kører mega godt, faktisk. Også min. Jeg synes, Også min. Min kører bedre end din. Min storebrors kører bedre end jeres, fordi det er en gamer-computer. Er det? Ja. Er det? jeg får... Ja.
Og han har også gamer headset. En gamer computer. Nå, men jeg lægger stadig mindre, Julius. Nej, fordi jeg lægger aldrig. Jeg lægger altid. Ej. Mark, jeg tror ikke, din kører lidt bedre end min lige nu. Kører din rigtig godt? Ja, mega. Det gør min også. Men min er også en Mac. Jeg tror, min den kører bedst. Ja, okay. Eller min storebror hedder det. Men vil I høre en ting? Mac-computer crasher mindre end Windows. Til gengæld kan du ikke skrive AO i gamle versioner. Ej, en rød. Så når han skriver ø, så laver han et stort ø, som er et 0-tal. Hvor lader jeg ikke på? Altså sådan der. Nej, fuck. Nu kom jeg. Sådan der. Ja, et stort dør, det er et 0-tal. Sådan her. Det er egentlig mærkeligt. Ja, men det er jo bare slet ikke sådan i virkeligheden. Og det skal lige siges, at jeg er Waxum. Ja. Åh. Og han kommer også til at være med i mange episoder. Ja. Mark, optager du hjemme ved din far? Ja. Ja. Det er det eneste sted, han kan optage. Eller nej, det er det eneste sted, han kan finde dem på YouTube. Hvad filmer du med, Mark? Nå, jo, Screenflow. Ja, det ved jeg godt. Det er kun til Mac. Jeg filmer med Fraps. Ja. Jeg tror, jeg får en YouTube-kanal snart. Laura Gaming. Julius, har du givet en sub til min kanal? Ja. Nå, er det dig, der har gjort, så han fik 4? Ja. Ah. Jeg ved faktisk ikke helt, hvem den tredje sub er. Jeg har mange subs, som jeg ikke kender. Det er sygt mærkeligt, at Mark, du har mange flere videoer end mig. Men jeg har mange flere subs end dig. Ja. Mange flere. Hvor mange har du? Jeg har 12, tror jeg. Men Mark, han har kun 4. Altså, jeg tror, jeg har 22 videoer på YouTube eller sådan noget. Jeg tror, jeg har 10 eller sådan noget. Under, tror jeg. 8 måske. Okay, hvis det er 8, så får jeg i hvert fald 10 snart, fordi at jeg skal snart uploade 2 Super Smash Mobs med Gustav. What? Ja, vi... Jeg er serverlag. Nej. Nej. Nå, vi genstartede. Okay. Ja, men Nej. den står stadig 4. Vi har fået et... Ja, det så jeg også lige. Laurits, så kommer hurtigt op end dig. Ja, okay, du løb. Det... Nej, jeg løb ikke. Jeg gik. Jo, du løb. Laurits, ved mig er du Steve. Jeg er også Steve med mig. Ved mig er jeg mit skin. Jeg har mit skin ved mig. Jeg er Steve. Laurits, beskytter du flere, så går jeg over og angriber de røde. Nej, der Mark, er kun der angriber mig. Mark, vil du være med til det der Super Smash Mobs? Ja. Mark, Okay. det eneste, vi mangler, jeg tror, det bedste, vi mangler, det er nok Ender. Kom ind på Mineplex. Okay, vent lige. eu.mineplex.net eller Okay. kom... Nej, Så eu. Så videoen, Mark. Vi slutter for nu. Farvel, Vikings. Ja, du skal også huske at sige farvel, Julius. Ja, farvel.